til jer. Fordi der havde jeg så mange af jer som overhovedet muligt samlet. For jeg har noget, jeg skal fortælle jer. Jeg kan godt sige, at jeg simpelthen fået sådan en god idé. Og vi vender lige tilbage til det, fordi Nielsen, ikke? De går godt nok og gør så mange tanker og idéer. De snakker nytænkning og aktivering. Jeg ved ikke hvad. Og vi skal være åbne for nye tiltag. Ja. Nu er der bare lige det der med at være åben. Det har jeg hørt fra op til flere kollegaer, at det er jeg ikke. Nej. Men det har jeg en helt god forklaring på, for det har noget at gøre med min type. Som jeg nok husker, så var vi jo på det der trivselskursus, hvor vi sådan skulle måles og vejes og vurderes, hvad vi var for nogle størrelser. Og der nærmede jeg mig jo sådan noget i retning af en etter. med en stor ving til toeren og en lille til nieren. Og etterne, det kan I godt huske, det var de der skiperfektionister. De er sådan lidt reserverede, og de tror simpelthen kun, det er deres måde at gøre tingene på, der er de rigtige. Ja. Så jeg er rigtig glad for mine vinger. Den de er toer, ikke? De er så hjælpsomme. De er simpelthen så opofrende. Det er godt nok for en vindens skyld, men alligevel. Og så de der nier, fredselskerne, dem kender I godt. De er sådan lidt dogne, men de her er udfri. Så det er sådan, det er vækst, jeg må gå og slås med. Men så har vi heldigvis en paralleltype. Og der er 7. Kan I huske, hvad de kaldte sig? Juleidioterne. Juleidioterne. Sjov fiser, men er i røvgave. Så må det være på jer. Nå, men nu for at komme tilbage til det der aktivering. Ja, jo, altså der bliver sgu da fundet på mange sjove ting, fordi ældre og sådan noget. Men vi vil også aktiveres lidt. Sådan nytænkning, det kunne da være lidt hen i retning af noget lønforhøjelse. Det kan vi godt skyde en lille pil efter. Men mindre vi får sådan en idé, som jeg har fået. Altså, rigtig klog, ved I hvad? Jamen, jeg gik det, jeg prøvede, det åbne, og jeg var nytænkt, og jeg... nu måtte der jo ske. Lyst, ved I hvad? Så jeg lyste. Nej, jamen ved I hvad, I ryster op på hovedet, når jeg siger, at vi ikke har set det før. Det er I klar over, at vi til daglig bager rundt på en flydende guldår? Den er uendelig. Vi skal jo bare se det, ikke? Hvis vi nu sådan lige for eksempel forestiller os, ikke? Der kommer en ny beboer op til Vesterbro. De har simpelthen hele målevitten med. Helt garderoben for eksempel, jo, ikke? Når så de rejser igen, hvad har de med? Som regel kun et enkelt sæt. Så står vi der med hele målevitten. Og ved I hvad, det er jo det rent slaraffenland. Kan I ikke se det? Vi har ikke kunnet se skovens fartræ. Ved I hvad vi skal? Vi skal fandme have gang i nogle homeparties. Men griner det, ved I hvad? Folk de er simpelthen, jamen vi bliver trendsættere. Folk de er vilde med nostalgi. Matador-feberen, den raser hver lørdag. Tiden, den kunne ikke være mere. Vi har ramt momentum. Det er bare nu, det sker. Så det er bare om at komme i gang. Så, og jeg giver gerne staldtips, altså, og I skal overhovedet ikke være bange. Altså, hvor tit har vi ikke hørt, at vi skal se muligheder frem for begrænsninger? Så det er bare at kløbe over, ved I hvad? Noget af den bedste måde og nemmeste måde at komme i gang på, det er ligesom mig, det er at benytte jer af privatfester. Så noget som rundt fødselsdag, det er næsten noget af det bedste. Og så bare vente sådan til godt hen efter operaen, sådan så folk de sådan er godt i slag, der i tæller på, om jeg vil notere sådan noget der. Så lærer I ligesom, jeg skal lige ud tisse. Men der er det lige, jeg vil advare. For Guds skyld, husk at tisse. Og altså, når I står her, så kan jeg godt sige, at man kan altid løbe, hvis det kniver. Men det er fandme hver kniv, hvis det løber.
set ved hjemmebesøgende. De fleste steder, hvor I kommer ind, der er I ved at falde over sådan en, når I kommer ind. Vi skal næsten klatre over nøgen. Gamle, hun undskylder jo i. Goddag, jamen, men altså denne, hun er så afhængig af den der, når hun skal op og hente, og hun ved slet, hvordan hun skulle klare sig. Så de fortæller, at fra i morgen får de jo leveret bare 2 gange af kommunen på Brosen, direkte ved døren. Pludselig så er Rullemarien dør som dør og bænket. Og så er det godt, at vi er sådan nogle hjælpsomme to, så kan vi hjælpe dem af med byrden. Så glider vi med den, og så er vi sådan til startet jo. Og så er der jo sådan det ved, at når vi nu er ude til sådan fester og sådan der, så er det en god idé at få et par mannequin. Det sælger ligesom bær. At vi sådan kan få nogen i outfittet, så de kan se, hvordan er det, ja. Så jeg ved ikke, hvis vi kunne få Hanne og Dorte og Bodil.
Nå, den er altså lige til salg. Ja, det var en fejltagelse. Vi siger lige, vi dykker lige i pærsen. Ja, så har vi da lige så. Ej, er den ikke festlig. Altså, den er da lige til at blive godt møde af. Ja, det er lige mig. Ja, det er det. Der er behagen på det på. Det var altså ikke det, jeg havde. Og læg lige mærke til den der lidt praktiske detalje. Sådan lige op under reversen, der kan vi have sådan en sikkerhedsnål med gummibånd. Det er jeg aldrig for nøje for at bruge for det. Og så skal vi da lige se, jo, det har der lige derinde. Ja, jeg vidste det. Der var den. Ja, vi skal også så glade ved det. Der er lige en smart detalje med den her. Hvis du lige vil få på lidt fremover. Og så prøver du lige på sådan her. Det går, fordi I kan lige se, det har det her klassiske rollatorsnit. Kan du filme? Jo, I skal da også lige have noget fotøj på. Lad os lige se. Ja, der er jo lige den her. Altså, det går jo sgu aldrig fra jer. Du kan roligt have den på, for ikke sige det. Og hvis der skulle være så en stor hjem på skolen de sidste 14 dage, så det er sådan noget. Nej, ikke noget, det er godt. Og så har vi jo ellers. Ja, jamen Jeg kan slet ikke passe på det. Ja.
godt se, det er bare noget, der sælger det der. Og så når I kommer ud der jo, ikke godt? Hver morgen, altså for det første så fremover, ikke godt, så både topperbar, charmelat og dinosaurier, de bliver fejl af vandet. Det er slet ikke ret flot, de er men vi kan godt bruge lidt fra den gang, fordi der er jo ikke noget ugen, så skal de jo have en rigtig fin værtindgave. Og der er det lige, vi kan aktivere vores ældre beboere igen. Fordi vi skal lige have samlet nogle gamle dybetræk ind. Og så skal vi have Ulla til at få dem til at sy forklæder og strålærer. Der kan blive 4 sætter mere dybetræk. Og ved I hvad, så har vi simpelthen en unik valgtgave. Og det var ligesom at vise lidt om, hvad jeg mener med det, som har jeg jo ellers faktisk har glemt at få det med. Det var vores spørgsmål. Ja, vi er kommet godt lidt ud. Ved I hvad, det var lige 2 stunder, så er jeg tilbage.